Der landede jeg i Milano. Hele den her lejlighedsdøren, det har derhjemme. Du ved, man skal mundbind på. Og der er ingen af dem, der fatter engelsk. Så minder det mig lidt om dengang, da jeg var her. På hovedet, bror. Vi er on the road again. Og jeg er videre på vej, eller på min roadtrip. Jeg er på vej til Milano, hvor jeg skal være til i morgen. Og ja, nu har jeg haft nogle skønne dage i Velino. Og jeg har holdt sådan en halvanden uge, sådan en helt afslappende ferie, så det har været mega skønt. Og nu skal jeg faktisk med tur til Danmark, men jeg tager lige den der returvej på 5 dage, så jeg ikke skal køre sådan mega meget. Ad gangen skal jeg lidt, fordi jeg så holder de sidste par dage i Hamburg. Men ja, nu er jeg faktisk i Milano, og klokken den er lidt over 1, og jeg har kørt i 3 timer nu, og er der om 20 minutters tid. Og så skal jeg faktisk bare strolle rundt i Milano. Jeg har været i Milano før sammen med Sille et par dage, så jeg har sådan set mange af de der ting, man skal se. Så derfor tænker jeg bare, at det skal være sådan en chill. Jeg tænker, at jeg skal finde mig en Starbucks, og en kaffe, så tænker jeg bare, at jeg skal gå en tur rundt i Milano og kigge. Og ja, ikke fordi jeg har sådan de store planer, men bare lige sådan for lige at see the city og hygge mig. Inden jeg så i morgen tidlig kører videre til næste stop. Der landede jeg i Milano, og jeg tror måske, jeg har fundet der, hvor jeg skal bo. Jeg ved det ikke helt. Nu prøver jeg lige at gå derhen, og så ser jeg, om det er der. Jeg fandt parkering, og så tænker jeg, her parkerer jeg, og så er der 100 meter. Så nu må vi se, om det er der. Det er spændende. Wish me luck. Så kom jeg frem og op i lejligheden. De er mega søde. Jeg har booket en lejlighed. Det var sådan det, jeg lige kunne finde. Og den koster 660 kroner, og jeg skal vise jer, hvor kæmpe en lejlighed, jeg har fundet. Det er jo insane. Så ja, jeg skal bo en mand helt alene. Jeg synes, det er vanvittigt. Men jeg kunne også ikke finde noget, eller sådan, det var faktisk noget af det billigste, det her. Så det synes jeg er sindssygt. Men here we go, en room tour. Så man kommer ind her, og så går man ind her i det, de kalder living area. Her har jeg et kæmpe køkken. Det her køleskabsdør er mit eget derhjemme. Hele den her lejlighedsdør, det har derhjemme. Og så er der spisebord. Og så er der sådan en sofa halløj her. Herude har jeg min helt egen altan, hvis jeg skulle få lyst. Og herinde er der så badeværelse. Der. Og mig. Og så har jeg også soveværelset her. Jeg kommer til at sove rigtig godt der med udsigt. Fjong, også endnu en dør. Og for så at det selvfølgelig ikke skal være løgn, så er der faktisk også ovenpå. Det er klart. Og jeg føler lidt, det er sådan en New Yorker lejlighed ting. Og heroppe, skulle jeg have lyst, så er der faktisk endnu en seng. Endnu et værelse her. Endnu en altan her. Og så ved jeg ikke, hvad der er lavet. Så jeg har så en lejlighed, der er dobbelt så stor som min egen. Plads til 4 mennesker. Og et køkken og alt muligt andet, som jeg skal bruge. Altså sådan, jeg har en dag her. Og nu tager jeg ind til byen. Men jeg tænker, at jeg kommer hjem klokken ved 8-tiden, og så spise noget mad her, og ja, det ved jeg ikke. Så må jeg bare enjoy her. Det er vanvittigt for 660 kroner. Det er jo vanvittigt. Nå, men nu skal jeg ned hente min kuffert, fordi den har jeg ikke slæbt med op. Gud, jeg tager et elevator. Det er i hvert fald en højere standard, end jeg har boet på de ja, to andre, eller to af de 3 andre, til jeg har boet på. Så fik jeg lige pakket lidt ud, og vi skulle lige sige lidt om det her, ikke? Men shinede mig lidt op og fået lige pakket den lille taske, jeg skal med. Og nu vil jeg smule ud i Milanos gader og se, om der er noget spændende. Så let's go. Jeg skal ned og finde en metro, som skulle ligge sådan 700 gange fra. Og sidst jeg var her, mindes jeg, at jeg bare kunne sætte kortet på, og så kan jeg gå ind. Jeg ved, man skal have mundbind på. Jeg kan have min nøgle med. Det er et godt spørgsmål. Det har jeg faktisk glemt at undersøge. Nå, vi tager nøglen med. Hvis der er noget, jeg synes, jeg ikke forstår, så er det deres system for togbilletter hernede. Jeg kan godt huske det, fra da Silla og jeg var i Rom og i Milano, at man kan ikke bare lige sådan hoppe på toget og købe en billet. Du skal sådan i en butik og købe en billet. Og der er ingen af dem, der fatter engelsk. Så jeg var seriøst hernede for at kigge efter dig, og så spurgte jeg en, og han var sådan, hey, jeg snakker ikke så meget engelsk, og pegede mig lidt en vej. Nu lykkedes det mig, det har taget mig 20 minutter, og nu har jeg købt en billet, og nu aner jeg ikke, om jeg skal klikke ind eller noget, men byt. Nu skal jeg med, når den så forhåbentlig kommer ind så længe. Hvem ved, hvornår den kommer. Jeg når det vel nok. Piffer, piffer. Jeg skulle hilse at sige, at det er rimelig varmt at have mundbind på, hvis nogen skulle hilse det.
hvordan det føles, og så her i 30 grader. Men ja, nu er jeg fremme. Nu skal jeg bare lige finde duemuen og noget kaffe, kan jeg mærke. Lige der bag mig. Så flot som den plejer at være. Og når jeg står her, så minder det mig lidt om dengang til, at jeg var her. Fordi at det er sådan, når man går i kirke og sådan noget hernede. Det er det jo de fleste steder, hvis du skal have respekt. Så går man ikke ind uden sådan en t-shirt og knælang noget på. Og det havde jeg ikke fattet. Så vi kom derhen, og jeg havde egentlig forstået, at vi skulle have sådan en langbuks på, så der er vi med. Men Sille havde ikke lige, eller vi, og derfor havde Sille kun sådan en top på. Så jeg kan huske, at vi var i H&M for at købe en top, for at vi kunne vende, eller sådan en t-shirt. Som, ja. Så det skal man huske, hvis man skal ind i duemuen, at man skal altså have noget, der dækker knæene, og noget, der dækker hen over skuldrene. Og så er man klar på at komme på alle andres kamera, fordi at, der er så mange mennesker, som der sidder her. Men den er lige der. Det var en vildt flot. Jeg blev lidt sulten, jeg har ikke fået frokost. Og hvis ikke man skal have en croissant i Milano, så ved jeg ikke hvor. Og de havde så godt nok ikke en croissant tilbage, klokken er ret mange. Så jeg fandt sådan en, jeg ikke huske hvad den hedder, men sådan en her med chokolade og creme i. Og det bliver min frokost sammen med en kop kaffe. Jeg går ned og henter på Starbucks lige om lidt. Og så er sin flaske den lige her varm. Så jeg fik også lige sat håret op, fordi det var ikke så hurtigt. Men nu skal vi smage den her. Altså godt. Det levede Sille og jeg seriøst af, dengang vi var i Milano. Det var altså sådan, det fik vi til morgenmad hver dag. Og måske også to gange i løbet af en dag. Så vil jeg snakke med i munden. Men ja, så lækkert var det. Så kom jeg i Grand Galleria og gik lige en tur igennem. Her har jeg også været med Sille og fået en is og sidde og billeder og det der. Og så blev jeg så tænkt på, mine billeder dengang, de er så meget. Dengang, at jeg var men der redigerede jeg dem væsentligt mørkere og sådan meget mere sorttonet, end jeg gør i dag. Men jeg har fået billederne, og jeg vil ikke stille mig op derinde sammen med de andre turister til billeder af mig selv. Jeg er bange for, at der er en eller anden, der nakker min telefon. Og så fik jeg også shoppet i Oysho, hvor jeg købte et par, tights. Og nu vil jeg bare lige gå videre på min tur og gå lidt rundt og kigge, indtil jeg finder et eller andet spændende, som jeg skal i. Så det er ikke fordi, jeg har de lille planer i dag, men et eller andet skal jeg lige finde på. Det er nogle timer senere, og jeg har fået shoppet en lille smule og kigget på sikker og gået rundt. Og nu er jeg godt nok blevet sulten, men nu er jeg ligesom på Hard Rock og se, om jeg kan finde en drikkedunk, som min mor gerne vil have. Og så skal jeg simpelthen finde noget aftensmad. Jeg håber lidt, at jeg kan finde sådan en takeaway. Men ellers må jeg jo ind og spise. Jeg vil helt vildt gerne have risotto a la milanese, fordi det fik jeg sidst, og det smager vanvittigt godt. Men wish me luck. Jeg ved ikke, hvordan de her med takeaway hernede. Meget sådan kritiske med deres mad. Okay, så min smækre og lækre aftensmad, som jeg havde hovedet på, skulle være sådan milanese risotto halløj, blev ikke sådan. Ja, yeah. Jeg endte med at gå ind i en Carrefour Express, og så fandt jeg en eller anden lokal ting hernede også. Og nu har jeg altså fået lavet mig en pastaret. Jeg har jo som sagt køkken her. Sådan den her en dag, den her kæmpe sweet. Sådan lidt underligt at være her alene. Så jeg tænkte, at i stedet for at jeg skulle rundt og finde ud af, om der var nogle steder, der sådan lavet takeaway, det er der sikkert, men sådan noget bliver bare meget mere besværligt, når man er alene. Så tænkte jeg, så jeg, at de har sådan små pakker med frisk pasta med noget indeni. Og så har de også sådan et bager faktisk med sådan noget fløde, hvor der allerede er sådan krydderi i støv med svampe og sådan, ja, noget af det. Og så købte jeg en lille mini-squash, og så har jeg bikset det sammen, og nu håber jeg, at det smager godt. Altså, der var hverken olie eller noget, så jeg har også købt den helt selv. Det kan jeg så smage. Så nu må vi se, om det smager godt. Jeg kan godt lige lave en lille taste-test her. Jeg kan godt lige sidde her. Sådan der. Og jeg satte mig her i den her meget meget blå sofa. Og jeg har lige sat en gang CSI på herovre, som er på italiensk, så det fatter jeg nul og niks af. Men jeg har min computer, jeg står på min computer, så jeg vil sætte et eller andet på og slappe af. Inden jeg tænker, at jeg skal redigere en video faktisk. Men nu skal vi prøve det her, se om det kan noget uden olie og stege squash og det her pasta. Hallo.
Det smager fint. Det smager som man kunne have lavet hjemme i Danmark, sådan cirka. Egentlig ret fedt, at de har sådan noget fløde, noget, der er færdiglavet, som man bare skal varme, som er med masser af smag, fordi det er jo nemt. Det er jo mega nemt. Kæft, jeg vil spise endnu mere pasta, end jeg så gør i forvejen. Så det er måske ikke så godt. Nå. Det er min aftensmad for i dag. Godmorgen. Det er blevet dag 2 på min tur retur til Danmark. Og klokken den er lige nu 7:30. Jeg havde været op siden 6 og har været i bad og gjort klar. Og så fik jeg lige lavet et arbejde. Og nu vil jeg faktisk smutte fra min kæmpe suite her. Jeg har fået pakket min sære, som står hernede. Og nu skal jeg faktisk ud og sidde i en bil i 7 timer. Jeg skal nemlig til Frankfurt i dag, hvor jeg også bare ligesom nu skal lige se lidt af Frankfurt, ligesom jeg gør det i Milano, og lige lave et arbejde, og ja, så kører jeg retur, eller sådan videre igen i morgen eftermiddag, eller morgen og middag. Så jeg vil faktisk bare komme ud af døren, jeg skal lige have fundet mig et bageri på vejen, tænker jeg, sådan så jeg kan få et eller andet morgenmad. Jeg kan godt høre, at jeg ikke kan snakke med nogen. Men udover at det her selvfølgelig har været virkelig lækkert sted, så er det så elendigt. Og det er fedt, når man skal køre så mange timer. Men jeg tænker, at nu kører jeg, og så kan jeg holde ind til siden på et tidspunkt, og lige take a break. Og så må vi se, what happens. Jeg vil gerne lige nå at se lidt i Frankfurt inden, så ja, jeg er nødt til at sidde nu i hvert fald. Så let's get on the road! Jeg har legit kørt i en lille time. Og her. Jeg holder stille. Ej, nu kører vi lige en lille bitte smule. Men jeg har virkelig kørt i meget trafik. Jeg skulle have sagt mig selv, at det er klokken 8 en torsdag morgen, at der vil være meget trafik. Men lige nu holder vi nærmest bumstille. Og min morgenmad endte med at bestå af den her smoothie, som jeg købte i går. Og havde hjem. Og kringer. Så hun skulle selv kringer, som jeg også købte her den anden dag. Til at tage med som snack, fordi at jeg har ikke lige lykkes med at finde et morgenmadsted, og hver gang jeg kom til en tankstation, hvor jeg tænkte, yes, der kører ind, så fortrød jeg, og ja, og nu stod der her for lidt siden, der var 7 km, og nu holder vi på at bestille, så jeg ved ikke, hvorfor. Så det kringler til morgenmad. Det er også meget lækkert. Og så har jeg bare sådan en kaffe, sådan en iskaffe drikketing, som jeg nok også lige burde drikke. Men ja, den gemmer jeg lige til, at jeg ikke kan holde mig vågen. I dag skal jeg nemlig køre mega langt, det har jeg vel sagt. Nå. Det var bare en status herfra, men så er det udsigten, der er god. Det her er udsigten. Altså, kører det i bjergene, det er da meget pænt. Vi holder i kø af en grund, eller jeg... Okay, min mor ringer lige. Den lå seriøst på hovedet, mor. Og jeg kunne se en kravle ud. Og der var så meget politi, ambulance og brandvæsen. Jeg fik bare... Altså politi og ambulancefolk og brandvæsen og... Altså du ved, alt for ligesom at prøve at få folk ud af den her bil her. Ej, det var totalt skræmmende. Ja, det er endnu en grund til, at man skal køre pænt i gangen. Ja, ja. Jeg tror bare lige, jeg fik flashback til... Ja. Ej, puha, også fordi man kører i bjergene. Ja, man kører i bjergene. Ikke også? Det er sådan, altså ja, den der bil, okay. Den lå virkelig... Altså jeg aner ikke, hvordan den lå seriøst sådan... Altså ved godt, hvordan man kører, så lå den sådan midt hen over begge vejbaner. Og så holdt der sådan en bil længere henne, som sådan... Du ved, jeg kunne se, at ruden var smadret, men... Den lå bare midt oven på taget. Altså det, man forstår ikke falde ned eller noget. Nej, men jeg tænker bare, altså sådan, nu havner den i midten, og det ligner så ikke, at du ved, der er selvfølgelig højt hegn og sådan noget, men prøv lige at tænke, hvor galt det kan gå, udover at man kører galt, at man så også her, hvor der bare ikke er noget plads. Altså alle dem, der holder på den anden side bagved, de kan jo ikke komme forbi, og du kan heller ikke bare lige lukke mod en anden vejbane, fordi vi kører en tunnel lige nu, altså. Ej, det var bare lige skræmmende. Det var bare lige ringe. Bare lige... Og lige at sige det. Men, ja, det skal jeg nok. Det var heller ikke for at skræmme. Det var også bare... det er så ubehageligt, når man lige ser sådan noget lige er sket nærmest. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja.
Det, jeg prøvede at sige, da min mor ringede, og det I så lige var vidne til, var mig, der blev ked af det. Fordi at jeg sagde lige før, at vi holder i kø, og det gør vi også, og jeg troede egentlig, det måske var kiggekø så siden, men det var simpelthen, eller jeg ved ikke, hvorfor vi holder i kø, men på den anden side var der simpelthen sket et meget, meget voldsomt uheld. Og jeg ved ikke, om man forstod noget af det, jeg sagde. Men der var simpelthen en bil, der lå lige henover begge vejebaner på hovedet. Fuldstændig, altså sådan, ja, virkelig på toppen. Og jeg kunne sådan se en mand, der sådan prøvede at sådan kravle lidt ud. Så holdt der en bil lidt længere fremme, som jeg sådan kunne se, hvor der var noget glas, der var gået i stykker. Og ikke nok med det her, det er ikke bare sådan en lille motorvej. Vi kører altså i bjergene, så der er ikke meget plads. Og det gav mig bare flashback til dengang, jeg selv kørte galt. Og det var fucking hårdt, og jeg får bare så altså sådan over den familie der, og hvor forfærdeligt det er, og der er sikkert nogen, der ikke slipper levende fra det der, eller hvis de gør, så er det et mirakel. Og hvor galt det bare kan gå, og hvordan jeg bare selv havde været involveret i to uheld, hvor det ene var ikke, jeg havnede på taget, men det kunne jeg have gjort, hvis ikke der havde været en stolpe, der stoppede bilen. Så det rammer mig bare rigtig meget, altså, og så er der fandme lang vej til Frankfurt lige nu. Men man skal sgu bare passe på, siger jeg, mens jeg sidder og snakker til kamerakøben. Jeg holder så helt stille lige nu. Fuck, det kan bare hurtigt gå galt. Undskyld mit sprog, men det kan bare virkelig, virkelig, virkelig hurtigt gå galt. Så ja, pas på selv, når I kører i trafikken. Ej, hvor det er så skidt over sådan noget der. Ja. Nå, ja. Det var lige et negativt indspark, og nu er jeg alligevel siddet, så kan jeg godt fortælle jer lidt, men dengang jeg var i USA, boede i USA, jeg kørte galt to gange, der er jeg kommet hjem med vanvittig slem angst, og jeg kunne ikke køre bil, og jeg, altså så snart jeg så en ambulance, så altså sådan, jeg fik det fysisk dårligt, så snart der var nogen, der bare sådan lavede en hurtig, altså sådan en opbremsning, eller bare det, at folk skiftede vejbane, det altså sådan at overhale. Puh, hvis folk de overhalede på landevejen, og bare det, de skiftede sådan hurtigt vognbaner. Hvis man skiftede mere end to vognbaner på motorvejen, så var jeg ved at gå i panik. Altså sådan, jeg kunne slet ikke være i det. Og så startede jeg faktisk psykolog, og det hjalp, og nu har jeg ligesom kørt roadtrip selv, og nu kører jeg selv i bil, og jeg har det faktisk helt fint. Jeg kan stadig godt have det skidt, når jeg sidder ved siden af en gang imellem, sådan hvis der lige sker et eller andet sådan det her, der ville jeg også have fået det rigtig skidt. Men der giver det mig en eller anden tryghed selv at køre. Og det er sådan lidt underligt at forklare, men, og det kan jeg heller ikke, men ja, jeg kan bare allerbedst selv lige at køre faktisk. Men man ved bare, det jeg havde svært ved var, at selvom jeg vidste, at hvis jeg selv, altså sådan, det er bedre at selv køre, men selvom jeg vidste, at den person ligesom sad berettet styr på det, eller jeg selv havde styr på det, så vidste jeg bare alle andre omkring mig. Og det var det, der var sådan min største frygt, at der var nogen, der ville køre ind i mig. Og det er det stadigvæk, og jeg er stadigvæk typen, der nok sætter katastrofeblinket på lidt oftere, end andre ville gøre, fordi at jeg er så bange for, at dem bagved ikke har set det. Det er blevet bedre. Jeg gik til psykolog et år omkring det, og er kommet ud og har det fint at køre selv bil lige nu, og har taget roadtrip i udlandet. Det er vanvittigt stort på ting, hvor jeg står i dag kontra 2017, hvor at jeg kørte galt, og hvor jeg kom hjem i 18, og var ved at altså sådan, nærmest dø. I mit hoved var jeg død, hver gang jeg satte mig i en bil. Sådan virkelig panikangst. Og jeg så det for mig, når jeg sov, og jeg altså sådan, jeg vil sige, at jeg faktisk stadig kan lugte det en gang imellem, og jeg kan sådan, jeg får flashback nogle gange. Specielt når sådan noget som det her sker. Ja, nu fik I i hvert fald et lille indblik i det. Jeg beklager, jeg ved ikke, jeg skal ikke beklage, at jeg græder på kamera, for man må godt græde. Men ja, så fik I bare lige the real deal også. Så landede jeg i Schweiz. Jeg fik købt mig en croissant og fik tisset, og nu vil jeg køre videre. Grunden til køen, det var simpelthen fordi, at der var kø for at komme over grænsen til Schweiz. Og så var der selvfølgelig alle der kiggekø også, så det hjælper heller ikke. Men nu vil jeg fortsætte turen, jeg har stadig 6 timer tilbage. Fjong.